Morfar! Ja. Hvor er her fedt. Men der er altså nogle regler. I må lave lige hvad I vil, men I skal... Man skal blive inde i haven, for man kan fare vildt i Storskoven. Nemlig. Jonathan, jeg kan ikke åbne døren. Ærgerligt, så er du nok nødt til at blive derinde. Jonathan! Sofie? Hvem er du? Jeg hedder Jonathan. Jeg leder efter min søster. Skynd dig hjem. Storskoven er ikke et sted for børn. Kan du lukke bjørnen?